Og du er der, okay, hej. De er skjold. Der er det ingen, der har mere. Den ene har 1. Det er begge 2-1 HP. Ja, jeg er død totalt på grund af den der battle ranker. Det er 1 HP, hvad? Ja, den der har 1 HP, faktisk. Det har den sidste også. Nice. Den ene er død. Jeg har 1 HP. Wow. Han er skaldet, ham der. Han er nok. Kan jeg lige... jeg skal have en skud. Jeg har ikke med match til at bygge af. Er det ikke rigtigt, Kyl? Er det ikke rigtigt? Jo, vi mangler match. Det er så sørgeligt. Det er så sørgeligt, mand. Hvor. Jeg skal lige 2 sekunder der. 2 sekunder. Okay. Yes. Der var den. Oh, jeg fandt den. Nej, Kyl. Du må ikke grave, mand. Jamen, det gør jeg. Okay, men så forsvinder jeg bare i stedet for. Okay. Det virkede ikke. No mind. Lad os ind her. Wait, det er Nufi? Ja. Der er en undskyldning for at spille dårligt. Det er 200 IQ, det der. Der er dit skin, Fondok. Hvad? Amir? Hvor er du henne? Yeah. Jeg er oppe på taget nu. Nej, der er han jo! Nej! Hvem fanden har købt det skin ud af dig? Godt spørgsmål. Der var han. Der er jeg jo. Woohoo! Jeg er så begejstret for det. Det kan jeg se. Og har totalt pivestemme og alt muligt. Det er skide godt. Og den ville jeg købe, hvis der kom sådan en remote. Og man kunne, afspille den, når man døde. Moisty, Maja, er der vi drikker bajer. Og lige en sang, jeg lige fandt på. Okay, først lød som sådan en melodi, sådan Moisty har hentet hår, så ender det sig ret hurtigt. Jeg tror ikke lige, Moisty har hentet hår. Nej. Fordi at Moisty, Maja, det er der, hvor vi drikker bajer. Der lavede den lige om. Men jeg kunne ikke huske den. For jeg er musikalsk geni. Du er simpelthen. Det er det faktisk. Mit navn er Fondok. Nej. Mit navn er Fondok. Ja. Bare lad os, om den holder dig inde den. Lad os, om du kan komme. Ja. Nej. Ej. Jeg kan simpelthen bare ikke komme ud. Ej, jeg dabbede igennem. Wow. Ikke dabbet. Det er utrolig mesterdab. Den lama. Jeg skal ind og feste. Tralalulalaj. Ja. Du er altså lige lidt foran mig. Ja. Yeah. Stinker han mig. Ja, det er ikke tegn. Du har 1 HP. No! Jamen, for Undox, du skulle... Der var 2 hold, fandt jeg lige ud af. Nå, okay. Kan jeg prøve at vise alle mine sniperskud? Det bliver godt. Mm-hmm. Jeg misser ikke mit sniperskud. Det er jo revenge. Eller så kunne jeg også. Giv ham mig lov til det. Vær nok. Så kommer jeg. Nu jeg kommer bare, hvor du er. Ja. Nå, okay. Hvad er han derinde, eller hvad? Nej, det er mig. Ja, jeg trapper ham. Der er en tag til dig, om blå A er også en lidt forskellig. Hvorfor er det altid mig, de skyder efter? For de går vel her an. De går lige an. Du er ham der med hatten. Ja. I ser bare, hvem har det dummeste skin? Det er nok ham, vi skal tage først. Wow. Den ene nok. Nice. Det er nok også en. Det er absolut lige... hvor jeg hader min bloom i dag. Jeg spiller skoft. Kønne spiller godt.
Ui. Vi er et godt hold, der kan... Er du i live? Er der folk ved dig? Ja, jeg er sgu da i live. Nå, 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 nå. Jeg er gal for nok. Jeg bliver super duper gal. Der er en, der lander her. I hear someone landing. Ej, tæt på en overskub, ham. Oh. Jo, mig. Han er lidt så det også. Han... Ej, jeg skulle bare lige bygge lidt. Jeg tænkte, jeg tog en gunfight. Det skulle jeg ikke have gjort. Hej, Bimse. Åh, min første squad game i 2000 og sæson 10. 2019. 2000 og sæson 10. Wow. I see a lot people here, is. Der er sygt mange. Der er så mange, at jeg ikke engang gider tælle. Der er også en hos mig. Hvorfor skal der altid være folk hos mig? Dumme unge. Jeg har fået to herinde. Ej, seriøst, det der, det gider ikke. Okay, ham der, han har lige så dårlig blue. Okay, det havde han ikke. Han havde ikke. Fuck, der er mange mennesker! Jeg har nakket 6. Nice. Jeg er i gang med en person, som jeg ikke kan. Jeg har 6 kills. Nej! Nej! Jeg fik ikke nummer 7. Men hvad? Hvordan kan det være den dårligste, der er i live, altså? Ja, det er heller ikke. Nå, jeg troede, det var Bimsen. Det var mine. Jeg tror, Bimsen var lidt svag. Der er ikke en, min trap! Tjing! 7 kills! Nå. Hvor kom det fra? Hvad? Nej, hvad? Hvorfor tog han en menneske? Hvorfor er han tog så dårligt? Hvad sker der? Panik, panik, panik. Der er 45 mennesker tilbage i den zone her. Jeg har 7 kills. Der er bare så mange mennesker herinde. Der er bare flere endnu. Nej. Så tæt på. Ind. Hvad fuck, er 3 mennesker mere? Ja, stå. Hvad er det, der er sket? Det var da sjovt! Fuck en mini. Nå, kan du lige rest mig igen, så? Hvad skal der ske? Det er den mest mærkelige start nogensinde. Ja, altså. Jeg forstår det ikke. Ja, for nok. Den er nok umiddelbart tabt, den her. To be honest. Oh my god, det er spil. Ja. Hvor skal vi hen? Hvor dør Bimse ikke? That's the question. Okay. Super. Der er en 3 mand der. Ja. Jeg nakkede 2. 3. Med en batbrick. Ham. Så, hej gutter. I'm getting in. 3 kill, 1 bat. Og nok, de prøver at kommunikere med dig. De prøver at kommunikere med dig. Ja, vi endelig kan finde ud af, hvor du er fra. Fra Norge? Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen, du? Det må du om. Eller nej, det må du faktisk ikke, fordi det var dårligt kort eller vand der. Vi skal til loot. Ja, det må du op. Jeg går i den modsatte retning, jeg bruger cirklen her. Som sagt, det skal du ikke bestemme. Du lugter af oster og grim. Ej, det er sødt sagt for den. Det var ikke meningen, det skulle. Det skal stå på min gravsten. Du lugter af oster og grim? Ja. Der er bare fuld af skrøn. For nok lort i hele. Haha. Ja, der er fuld af lort. Nå, jeg troede, vi havde egentlig lose, for du kunne se mange gange.
Fundog-effekten. Har du fået nok af Fundog? Ja. Ja, det er sådan, en dårlig udgave af Jesus. Jesus, det er for vand til vin. Fundog, det er for alt til shit. Det er sådan... for alt. Uanset hvad det var. Alt bliver for vand til lort. Alt bliver for vand til lort, ja. Ej, Fundog, hvorfor du bygget en enis? Der er din enis her, mand. Hvor ser du den her ud? Åh! Ej, de spammer mig her. Hvad i alverden? Det er det, det er YOLO place. Yay! Okay, den eneste der. Kommer jeg også lige, så tager jeg lige low ground her. Low ground warrior. Åh, oh, fuck. Okay, de launcher op. Nej, de launcher væk. Okay. Gamer. En nørd. Nice. Jeg har ramt dem alle sammen rigtig hårdt. Rigtig hardt. Hvorfor? Åh, oh, det er akavet det der. Han er low ham der. Nej, hvad laver jeg? Jeg er en stor hat. Jeg er en kæmpe hat. Jeg er den største... Hvad fa... B-hop på tuil med Fundog. Ja. Tjener fyr. Ej, det er løgn. Nul! Hvad er der en her? Han nok. Der er flere. Vi bliver sniperet fra alle bjergene. Ja, det er fedt. Press mig. Ja. Press mig. Kom her. Så ikke jeg får lov til. Ja, vent, der er et ekstra hold her nu. Ja, der er mange, det får jeg ikke lov til derfor. Kom herhen, Vimse. Får jeg ikke lov til. Tungen kommer. Jeg får ikke lov til det. Du skal da ikke gå væk. Du skal lige dø først, du. Kravle lidt hen ad mig. Jeg er på sniper. For helvede, Fundog! Der er nogle respawn vans inde i zonen. Og de andre kommer ned til dig. De er der. Nej. Okay. Det var vennen. Det var vennen, ja. Hvad er de to dernede? Let's go! Det er en gamer, ham til sidst. Ham skal jeg passe på. Hvad skal du have på? Oh my god! Nice! Ole, jeg kommer med min AK. Hvorfor er du blevet? Oh, what?! Jeg bruger lige dem her, BMC. Det er mig. Bare lige... Jeg ramte dig. Og jeg ramte ham. Jeg ramte 100. Jeg nokkede ham, okay. Nej. Send V-guns to the Craterus period. Nå, det er ramt ham med dinosaurer. Okay. What? Det er smart, det der. Han ville bare stikke det reboot. Jeg gav den ene, men jeg havde ikke lige så meget. Bader. Deres er gamer. Nej, de kan bare holde i bunden der. Hvor kommer han ind der, og den taber, du nerd. Man skal altså spørge om lov, inden man kommer ind. Yeah. Ellers så kan man blive anklaget for voldtægt. Oh my god. Fuck! Oh my god! Der kommer der bare fire mand, man tager. Der kommer bare fire nerds. Det har jeg på video, det der. Hvordan kan vi slås? Du kalder mig lige tyk. Det er det første, der skal være i min video. Det er bare en altid, der skal slås, eller hvad? Fuck dig, man. Oh my god. Og så mig, der siger, nej, det har jeg ikke lyst til. Og så er dig, der begynder at... Jeg skal bare... bare du skal være ud af contest. Du skamklipper mig, man. Ja. Jeg skal bare få dig til at virke som det ondeste menneske i hele verden. Nej. Kan du lige sige noget ord? Ja, men tak at sige noget. Bare midt i gamet. Fucking skulle jeg, mand. Det glemmer jeg mig lige efter. Ah, rolig for dig. Så god er Bimmes ikke til at redigere. Så meget tid. I er begge to ret dårlige til at redigere. Det er sådan, vi tager bare lidt klip, så klip sådan en af gangen. Der er ikke alle mulige effekter, de gider i fald med. Det eneste sej, han laver, det er altså indtog, fordi han laver alle mulige...
Og siger jamen er meget. Hvor er du? Er mindre toxic, så er det fandme ja. Ej, hallo, Fanta, du vil slås. Lad være. Rolig. Jeg har ham 50. Han har 50 mere. Ja, han er knocked. Nice. Han er flint knocked. Han er nok. Han er ikke ved nemlig skide på, at de følger ham. Ha! Det kan jeg godt klippe ind. Nej, din. Men så kører dit Fortnite også lidt dårligt, altså lidt mindre smooth, end det plejer. Nej, det ved jeg ikke. Jeg har kun spillet de sidste 3 dage, så... Ja, yeah, that's true. Dej! Der er folk her. Han skal meget stille ham det. Fuck. Han har 1 HP. Thank you. Det er godt dræbt. Du har kun en af de der. Den anden kasse, du var helt ude til. Er der shotguns? Oh, den er nogle skider. Lol. Du har et hold nede her. Om morgen. En knocked. Kommer der flere, eller hvad? Ja, han er også knocked. Very nice. Kommer der flere? Kommer der flere, eller hvad? I do not see them. Hvor er Bimse? Der er jo shit. Jeg kommer, Bimse. Jeg har hold nede på mig. Er der også en derovre? Jeg er knocket en. Du skriger som en lille pige, mand. Giv mig søs. Worth a shot. Man. Der var en sådan trap også. Okay, den havde jeg ikke lige set. Den skulle måske ikke bare lige gået ind. Hvor er derovre. Ej, der er en trap inde på båden. Den... jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Jeg har sådan en lille reboot, måske. Nej. Nå. Jo, selvfølgelig med. Åh, det var dejligt. Siger Bimse... Eller siger, det er selvfølgelig Bimse, der... Nå, det er jo fandme ikke, der er kortet. Men det er lige meget. Nå. Nu launcher du hen til den respawn van. Reboon van. Reboon van. Ja, så rebooner du mig lige nu, Bimse. Tak. Jeg skal nok reboone. Bimse, han er i gang. Han skal til at reboone mig, nej. Jeg har glemt det ikke bare, var kun ham, der havde kortet. Så god. Jeg tager lige en kist. På der er en SMG eller en shotgun eller noget. Også. Er det en shotgun, der ligger derovre? Nice. Nice. Jeg tager lige en shootgun herovre. Pusher de dig? Ja. Ja. De er under dig. Ej. Nice. Nice. To tilbage, tror jeg. Ja, det er nok. Jeg kaster lige en masse Batman rank. Jeg ved ikke lige, hvor de sidder henne. Okay, super. Ja, okay. Han er her. Han er low. Hvor er du dig? Yay! Boomerang! Vi fik 23 kills! Let's jeg go. Fik 4! Nej, vi fik 24! Hold kæft, jeg flækkede, mand! Åh, er du flækkede, mand! Kæmpe flæk! Godt lavet, Bimse! Så må Fondak have fået, nu skal jeg lige tænke mig om. Jeg er ja, nu skal jeg skulle lige være klog, Fondak, jo. Jeg skulle lige quick math og alt muligt, så spoiler du bare. Nej, vi skal ikke græde, fordi vi er godt humør, dreng. Vi vandt!